Hej alle sammen. Hej alle sammen, og velkommen til den her FIFA-video 15 på PS3. Og det er episode 1 af FIFA 15. Og det er mig og Adrian, der er mod hinanden. Skal vi lige tage blandt ham med. Og det er langt vi tager ikke. Ja. Så, og der bagefter så kommer der en video ud af PS4 GTA Online. Jeg tager sgu 5 svært. Det bliver sgu lidt. Eddie, om du kan læse dernede? Ja, så det er jo episode 1, og det er Eddie, han er desværre ud. Er du ikke? Du kan gå ud af kanalen. Ej, det er lidt. Ej, du er stadig inde i kanalen. Du er bare sådan en gæst ud. Stjernegæsten. Og med Adrian, han laver ikke så mange videoer med. Ikke mig. Ja. Det er genert. Så jeg skal fandme... Nej. Jeg skal fandme have det sorte lort. I skulle Holland. Vent lige lidt. De fjernede Ibrahimovic. Min bror. Skal de sgu ikke. Har du fjernet mig? Min Fido. Vi skal ikke have mig fækket den bane. Ja, du har Robin. Du har Van Persie. Man kan bare se noget. Kom nu, Phil. Skal du fandme fight? Ikke Eddie? Ja. Ja, og så det er mig. Sengin, det er fækket. Ej, han er også dårlig. Og fækket. Skills. Der står det ikke Eddie. Ja. Han flægte den fint. Ej, vi laver den fækkeslat. Og hvis I ikke ved det, så Eddie, han skulle gå til FIFA, det jeg skulle også have taget FCK, går så flækkede jeg ham med FCK, og han var Manchester City, så flækkede jeg ham med Jørgensen. Det var sejt. Og der... Kom nu, fint. Lals. Snyder, så Snyder vi fik. Han er en sniper. Ja, så nu er det Zlatans tur til at score. Den der. Nej, hvad laver den faggot? Fuck ham. Vi kommer også til at klippe lidt i videoen, så. Hey, Spil. hvis jeg sælger min PS3, så tror jeg, at jeg skal købe en game capture, så det bliver sgu iskoldt. Til at klippe lidt i videoen, når halvlejen er snart, når halvlejen den er snart gået, så stopper vi videoen, ikke? Ja. Og ikke at han tager lidt at snakke, så jeg har snakket lidt. Det er sjovt. Ikke? Og jeg er så begyndt til fodbold igen, så der er mindre tid at filme. Og det er en pause, fordi jeg skal have en del. Skills. Zlatan, han er syg. Han er god til at skyde. Skyde for hårdt. Så lige Silas. Silas? Det var en lille fodboldspiller, der Silas. Snyder ikke det. Kom nu, Zlatan, hvorfor er du så langt? Kæft, han bruger meget energi. Kan du se det? Hvem? For langsomt, Zlatan. Kæft, det er sgu da Snyder. Nej, så laver jeg svensker. Kort nummer 17. Nå, okay, det er Bentiksson, så det er sgu ikke. Kom, jeg er målmand, jeg er goalkeeper. Goalkeeper.
Saggi, nej, hvorfor lopper den fag i det? Jo. Det er min lille seng. Det er sgu min lille seng, det der. Han skulle flyve. Lo. Kom nu, Zlatan, det er din tur. Kæft, jeg flæder i øjnene. 8 fik ikke straffe. Jeg tror, dommerne er med. Ej, kan ikke det. Kom nu! Yeah! Så et. Selvfølgelig. Altid mig, mig. Var ikke Zlatan, der scorede? Jo. Sengen er flot. Nej! Skal jeg løbe med målmanden? Nej! Goal. Nu står der offside. Nej. Nej, det er ikke offside. 2-2. Er det 2-1? Nå, du scorede. Jeg scorede det første. Wow, du scorede. Ej, det så sgu. Så er det godt. Zlatan. Fuck den Silas. Det er sjovt, at jeg har en fedt med. Du vinder. Det vil man aldrig. Det vil man aldrig. Fuck you. Kæft, det var det der. Nå. Kom nu. Han kan ikke finde ud af, Den, han skal sige, at han er dårlig, og den anden, han er bedre. Og så jeg siger, jeg er pisse dårlig til FIFA, og Adrian, han er meget bedre end mig. Jeg kan ikke finde ud af at spille. Okay, Adrian, vi siger det. Ja. Aftale? Ja. At jeg er bedre end dig. Nej, hvis det jeg taler, skal jeg sige det, at du er bedre end mig. Du er bedre end mig. Men aldrig. Du kan altid vinde. Nej. Prøv at skyde, når du spiller. Hvordan skal jeg aldrig score, når jeg har sådan en dårlig spiller på Robin? Kan du så spille til ham derude? Kan du ikke se ham? Så derude. Okay, så skyd. Så du skal bare skyde på den. Du skal bare stå. Nej, det her det bliver 80 år. Det er ikke klart. Nej! Hvorfor klarer du? Dræber min Zlatan, din kæreste. Og du hører, at han er mest svensk, og så er det Bosnien, så er det Kroatien. Kæft, du slår mig sgu. Han er højre ben. Eller du se, hvordan du kan skyde med begge ben, det kan jeg også. Kan du skyde med begge Jeg ben? ramte overlægger på frispark. Ja, det er fordi, jeg ikke tyrer, fordi jeg ved, at vi havde tyrer på det år. Zlatan, han tyrer med tophylder. Tophylder. Nej, det gør han ikke. Kun noobs, de skyder med store tog. Ikke et. Ja. Fuck, jeg glæder mig. Hvad er det? Vi fejler med på os. Det bliver sgu fedt. Ja. Jeg glæder mig til, at jeg skal spille den lokalkamp. Det er mega, det ved jeg ikke, for KB. Det er mega irriterende, at der står, at der er piger, de får altid plakater ved skolefodbold. Det gør vi ikke. Nej. Vi får det hver halve år. Men de får det hver halve. Nå, det er lille lort. Nu skal jeg prøve at skyde. Fuck, han er dårlig. Sagde på paket. Fuck. Yes. Kom nu. Nej, fedt. Kom nu.
kæft, du er god. Fuck et lort, den til læk. Hvad er det? Der er snart halvleg. Eddie, jeg tror, du bliver flæk. Nej, Zlatan, din skide hund. Du er min hund. Skide hund. Det er i hvert fald ikke en hund. Kom, ikke mig spil. Nej, jeg taber. Jeg er ligeglad. Kan du prøve at løbe med målmand? Ja, så nu begynder vi kampen. Ja. 6 år i går. Og den her video, den må ikke være for lang eller noget. Så bliver vores video fjernet på YouTube. Det er så irriterende. Så, og jeg koncentrerer mig lidt nu, fordi jeg skal fandme flække den her fag. Faggot. Eddie! Nej! Ej, jeg må vel lave selvmål. Hvad skete der? Kig. Så han gik ind i. Og det fuck det var. Okay, fint. Nå, de gjorde det. Jeg laver det langsomt ged. Kan kun finde ud af det lort. Skal fandme fyres. Yes. Hvis jeg var Zlatan, så ville jeg fandme få det svært. Så fandme gå til Boston. Eller Kusko. De må ikke komme på mere. Sune bag Boston. Skulle have spillet den der på score. Fuck. Hvis jeg scorer. Hun scorer. Habibi. En Habibi. Har du hørt for meget? Har du set for meget? Så er vi tilbage. Far kom ind, så jeg skulle lige åbne der. Og nu er vi tilbage. Ja. Den er på 85. Nej, sådan. Hvor scorer? Ja. Så er det Robbins tur. Jamen, ikke Snyder. Så bliver jeg sgu flækket. Der bliver sgu flækket. Bier. Fatter ikke, jeg ruller ikke. Jeg fatter ikke, kommer til at score. Jeg tog fejl. Skal jeg ikke lide det? Skal jeg dræbe? Det vil rigtig gerne dræbe. Du skulle bare skubbe der. At pisse koldt. Swag at pisse koldt. Swag. Blev ready, jeg skulle lige flække med Iben. 4. Men tak fordi så meget husk at like og abonnere alt det der lort der. Det er ikke. Ja. Ses, shababs. Husk at like og abonnere og subscribe.